Her følger en skærmoptagelse til opgaven her med metalstykket. Det er en optimeringsopgave. Så vi har altså et rektangel her med sidelængden h, og hernede 2r. Og så er der blevet skåret 2 halvcirkler ud, og den omkreds, der er tilbage her, metalstykkets omkreds, det er 6 langt. Og til at starte med bliver vi bedt om at udtrykke h ved hjælp af r. Og det er fordi, at de allerede i opgaven har valgt r som vores uafhængige variabel. Det kan man se i arealet her, det skal udtrykkes ved hjælp af r, det vil sige r er vores uafhængige variabel, og tit så er det radius, som er smart, som vælges som uafhængig variabel, men den har de altså allerede valgt for os. Så for at undgå for mange variable i udtrykket for arealet af det her metalstykke, så skal vi finde ud af at udtrykke h ved hjælp af r. Og da vi ved, hvad omkredsen her er, så kan vi så lave en formel for omkredsen. Fordi omkredsen er 6 lang. Og det vil sige, hvis vi kigger på omkredsen her, så er den 2h. Der er en h her på hver side. Og så er der så 2 halvcirkler. Det vil sige, i alt er det en hel cirkel. Så altså 2h plus 2r gange pi. Omkredsen af en cirkel, det er 2r pi. Og ud af den her formel for omkredsen 2h plus 2r pi lig med 6, så isolerer vi h. Det har jeg gjort hernede, det kan I også gøre i til Jensbejer ved hjælp af solv, kan I også få isoleret h. Men hvis man gør det i hånden, så trækker man 2r pi herover på den anden side, og dividerer med 2, det gør man op i hvert led. Så står der h lig med 3 minus r pi. Så har vi svaret på det første spørgsmål. Så kigger vi på arealet af det her metalstykke, der er tilbage. Det er altså arealet af rektanglet, den ene side gange den anden side, altså h gange 2r. Og så skal vi så trække en hel cirkel fra, det vil sige minus pi gange r i anden, fordi det svarer til de 2 halvcirkler, som er blevet skåret ud. Og så substituerer jeg altså h her ved hjælp af det udtryk, jeg har heroppe for h, som kun indeholder r. Så vi har 2r gange parentes 3 minus pi r, parentes slut, minus r gange pi i anden. Og så ganger jeg ind i parentesen, der kan I jo også bruge simplify til Jensbejer. Men hvis man ganger ind i parentesen, så får man 6r minus 2r gange pi. 6r minus 2 pi r i anden minus pi r i anden. Og de der minus 2 pi r i anden minus 1 pi r i anden, det bliver i alt til minus 3 pi r i anden, så arealet i alt bliver 6r minus 3 pi r i anden. Så har vi en formel for arealet, som kun indeholder vores uafhængige variabel r. Og i anden delopgave, så skal vi så bestemme r, så arealet bliver størst muligt. Der differentierer jeg arealformlen her, så får jeg 6 minus 6 pi r. Sætter den differentierede formel lige 0, fordi så finder jeg ud af, hvor der er en vandret tangent. Fordi der, hvor der er maksimum, der er også en vandret tangent. Så får jeg 0 minus 6 pi r, og så får jeg r til 1 over pi, det vil sige 0,3183. Og hvis jeg kigger her, så har jeg lavet tegnet funktionen for arealformlen her. Det er faktisk et andengradspolynomium. Og så er det, man finder ud af, hvor den har maksimum. Det er det, jeg gør ved at differentiere. Man kan jo også finde maksimum herinde. Så der, hvor den har maksimum, det er med første koordinaten her, 0,318. Så det var den opgave.